Jernbaneklubben blev stiftet i 1974, og så i 75 der havde man fundet et sted at bo, nemlig her i Hedehusene. Og i 77 der blev det første lille stykke jernbane indviet, og det er jo 40 år siden til næste år. På vores klubaftener, der starter vi typisk med at sidde og sludre over en kop kaffe og planlægge aftens arbejde. Og nogen har måske en lille reparation, de skal have gennemført, og andre fortsætter med et eller andet større projekt, de har haft gang i lang tid. Lige nu befinder vi os i klubbens maskinværksted, eller lokomotiv- og vognværksted, hvor vi reparerer både vogne og lokomotiver, og både sådan almindelig service vedligehold, men også fuldstændig restaurering, hvor vi skiller et gammelt rusten lokomotiv i atomer og laver det i stand og samler det igen. Klubbens største damplokomotiv og det, som vi kører mest med, det hedder DA7. Og det stammer fra de roebaner, der tidligere lå på Lolland, hvor man havde bygget et jernbanenet fra sukkerfabrikkerne ud til bønderne. Og lokomotivet er bygget i Tyskland i 1921 på en fabrik, der hed Hensler Zone i Kassel. Lokomotivet er på 80 hestekræfter og har 4 aksler og meget velfungerende. Har også været igennem en meget stor reparation her ved banen i flere omgange. En væsentlig del af klubbens indtag kommer jo fra de tog, vi kører med publikum. Og en rigtig stor succes, det er de juletog, vi kører hvert år i de weekender, der ligger sidst op mod juleaften. Der kommer jo i tusindvis af mennesker herud og kører en tur med toget i det flotte landskab og køber sig et juletræ og drikker et glas gløgg og spiser en æbleskive og har haft en fornøjelig dag ud af det.